Kom ind og få 3 gratis forslag hos DF Frisøren. Slapsvans! Og tryghedsnarkoman, mand! Tøsen, junge! Ja, man skal høre lidt af hvert, bare fordi man elsker at vinde og hader at tabe. Bangebuks! Hver måned er der over 5.000 millionærkontovindere. Og ingen tabere. Næste gang du skifter pære, så prøv Philips Softone. Et blødt og blindfrit lys, der fylder hjemmet med blide toner. Philips Softone. Dumle. Ekstra blød karamel med et tykt lag mælkechokolade udenom.